er lige herovre. Ja, det er over middag nu. Hallo! Kan vi få lidt opmærksomhed et øjeblik? Kære Dorte, vi har en lille hilsen fra de 4, og der mangler vi nogen. Vi er rigtig, rigtig glade for, at vi har lov til at være med her i dag og fejre din 60-års fødselsdag. Vi har jo kendt hinanden i 20 år. Vi kendte ikke hinanden før, men der gik ikke mange øjeblikke før vi var en lille gruppe på vores efteruddannelse på Stokans. Og hvad vi ikke har oplevet sammen igennem årene, det er rigtig mange ting. Vi har været ude at rejse, vi har været på småture, vi har haft mange hyggelige middage, vi har været væk fra hinanden, og så har været et helt år, så har vi bare kunne genoptage det snakken, som om det var i går. Så vi må jo bare passe rigtig godt sammen. Vi matcher. Vi matcher. Vi er 5 gamle plejere. Ja. Nogle er blevet sosuer, nogle er gået på pension, nogle er gået på efterløn. Ja. Vi har kun Annette tilbage, vi skal tage hensyn til, når vi skal planlægge vores middag. Så det er jo blevet endnu nemmere for os. Meget nemmere. Ja. Så vi skal have rigtig mange hyggelige timer her. Nu når du også går hjemme, skal vi have rigtig meget kaffe over. Det skal vi. Ja. Og jeg glæder mig til at komme ud i jeres lille hyggelige kolonihave her til sommer. Foråret. Foråret, ja. Foråret, så flytter du derud. Det er jeg sikker på. Vi skal ud af tomater. Ja, vi skal ud af tomaterne, de stribede og det hele. Ja. Frances tomater. Så det glæder vi os rigtig meget til. Vi skal have mange hyggelige stunder. Og vi håber, at vi kan få en rigtig god dag med dig i dag. Du har garanteret knoklet og knoklet og knoklet for at få det op at stå. Vi kender dig jo. Der skal være system i tingene. Yes. Ikke, Dorte? Det skal ja. Ja. Også på dit arbejde. Ja. Det er vi ikke i tvivl om. Det så vi også lidt den dag, vi var dernede til din reception. Bum, bum, bum. Ja. Og sådan har det sikkert også været, det ved vi, det har. Sådan var det også, når vi lavede opgave. Ja. Bum, bum, bum. Nej, hør nu lige her. Ja. Sådan skal det ikke skrives, sådan skal det ikke lyde. Sådan her, det er bedre. Og det må vi jo give dig ret i. Det må vi jo. Jeg har jo også været sammen med dig på festival. Og henne i elektrikerskuret, der var det også bum, bum, bum. Og sædler og regler og u og i. Men det fungerede jo. Det må vi jo sige, Dorte. Ja, det er bare noget, du kan. Det siger vi dig tak for. Fordi det sætter også lidt system på vores, når vi sådan flører lidt ud, ikke? Vi flader lidt ud, og vi løber lidt ud af tangenten, så kommer Dorte og retter ind. Det er godt. Og når vi tager på tur, så sover vi 2 sammen. Ja, for vi snor lige meget. Det gør vi nemlig. Så det er helt fint. Men nu vil vi lige overrække dig vores gave. Kom ind. Vil du komme ind? Er det Susanne. Altså. Ja, hallo? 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 Nej, få fred på den telefon. Nej, fordi jeg skal have fat i dig jo. Det er ikke mig, du skal have fat i. Det er til Dorte. Dorte, det er til dig. Nej. Du, Dorte. Hallo? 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 Hvad laver du her? Vil du med i byen? Ja, det vil jeg. Helt sikkert. Dejligt. Nu hvis det nu regnvejr, ikke? Ja. Altså, så vil jeg lige få det. Ej, hvad er det nu? Ja, Herligt. nej. Så er det til dig. Ja, damer, tøser. Det er bare memories, og det er det her også. Det er dig. Jo. Det gør jeg. Det kan være, du skal fortælle historien bagefter, om det rører det. Ja. Det er fra alle os. Jeg var bare det nu. Til dig fra alle os. Ja, vi fandt den. Du fandt den. Ja, jeg fandt den. Og så tog vi den med ind. Og så tog vi, ja, og så kørte vi. Ja, det kørte. Ind til København. Det kørte med telefonen. Ej, tusind tak, altså.